Jamen altså, den ser overhovedet ikke for langt ud eller noget. Det er fint. Og vi snakker stadig om kniven. Så der er ingen problemer. Du så ikke noget. Kør pænt. Det gør jeg også. Det kan diskuteres. Ah, jeg synes ikke, det diskuteres. Altså, hvis man siger bort fra, at jeg kører over fartgrænsen og kører over den anden side og... basically alting, så jamen. Hvad delen har du lavet med din bil, mekaniker? Hvad jeg har lavet med din bil? Jeg har ikke gjort noget med din bil. Nej, med din bil. Har du ikke lagt mærke til, at du mangler et dæk? Men jo, men det er simpelthen Det taler vi ikke om, hvordan det skete. Altså, jeg har jo hørt om sommerdæk og vinterdæk, men fandme ikke uden dæk. Hvad så, skal vi ud og gøre noget race på marken? Det er jeg ligeglad med. Hvad for en tror du hurtigst, Steffen? Den her din eller den her? Det er min. Nej, det er den ikke. Hurtigt kan den der køre. Jeg tror, den her kan køre minus 80. Må jeg få den? Den race. Jeg vil gerne have en. Så vil jeg gerne have en. Ej, hvad koster den der, du har? Den der Volvo? Ja. Koster... ja, nu er du bilforhandler, så du skal kun give 40. Så skal kun give hvad? 40. Oj, den vil jeg gerne have. Kan ja, men den får du ikke. Den må du sgu selv købe. Ja, nej, det vil jeg godt. Kan I bestemme, hvilken farve den er i? Ja, fandme ja. Kan I? Ja, fandme ja. Så du godt give mig en pink? Ej, det ved jeg så ikke lige, om den er standard. Og den hed et eller med V, der. Må jeg få en hvid, ligesom dig? Den der? Ja. Jeg er blevet fattig. Sådan, så tjener vi også på det, mand. Tjener 1 krone. Det er det hele værd. Ja, lige præcis. Sjøk, hvad koster så en Volvo? Den koster 195.000, men du må gerne få den for 140. Kan se, hvordan det virker. Ja? Ja? Ja. Hvad? Det vil jeg meget gerne have. Vil du gerne have det for 140? Ja, tak. Og så må du sgu få den for 135, når du er så hurtig. Eller vil du bare give mig den normale pris? Den normale pris? 195? Ja, ja. Ah, det synes jeg sgu ikke, det er fair. Er det det? Ja. I skal tjene nogle penge. Der var nøglerne, vær så god. Mange tak. Tillykke med bilen, du. Hvor er alle nøglerne herinde? Ja, de ligger sådan lidt rundt omkring. Der er nogen, der ligger herhenne. Så er der altså altid, nej, det var ikke lige den bil. Så lige det til, ja, hvad hedder det? Nej, prøv at se her, prøv at flytte dig. Det er Aventador eller Ferrari, der ligger nøglerne her. Prøv lige at se, det er lidt svært. Det ligger heroppe i kassen her. Ja. Kan du se her? Den. Ja, jeg kan se den. Godt. Yes. Oppe i kassen der. Yes. Det er også der, du sover, er det ikke? Jo, det er fordi, det er bare sådan, at folk ikke tager dem. Kan jeg godt lide. Det er en god hovedpude, sådan et par LaFerrari-nøgler. Goddag, politimand. Jeg kan lige tage en kaffe til, den smager rimelig godt. Ja, goddag. Kan jeg hjælpe dig? Skal du købe en bil måske, eller? Tror jeg sgu ikke. Nej, okay. Han har ikke så mange penge. Du ved, han er jo politimand. Tjener de ikke mange penge? Det er ikke. Tjener er det man ikke... mange penge, politimand? Er det ikke noget med, at... fuck, hvad fanden? Jeg fik sgu da mange penge lige nu. Jeg fik lige nogle penge. Tab, hvorfor gav du mig penge? Det gad han sgu ikke være her mere. Hvorfor gav du mig penge, Tab? Hvor meget gav han dig? Det gav en masse... Og Mads skulle ikke være der mere. Okay, jeg tror kun, jeg havde 1,3 før, nu har jeg 3,9. Hvad? Han giver 2 millioner. Han har givet mig mere. Jeg tror, han giver mig 2,6. Vi ses, dreng. Vi ses. Nej! De er stille. Det er sjovt, for det samme sker vi. Er det sådan, vi leger? Ej, jeg gjorde ingenting. Jeg så ikke noget på min skærm. Drejer du ind til tuneren? Ja, jeg venter på Tobias, så han kommer ind. Så skal jeg ned og... med Tunis, den der.
Prøv at se, jeg har... Du samme farver det hele, Steffen. Nå jo. Prøv at se, jeg har planter i bagagerummet. Du har også planter inde ved dig. Steffen, vil du ikke lige køre med mig, og så jeg skal altså også lige have den der bil. Steffen, kan du ikke kunne se mig bilen? Ja, så kører vi lige derned. Ja, går du ind i min Ferrari her? Mhm. Jeg må hellere tage den til på. Har du så fucking dum, du er. Ja, jeg tænkte, det ville være dum nok til bare at trykke F7 og gå ned og betale den. Hvad var det, du sagde, Mikkel? Dem, vi kan lige over, vi kan lige hurtigt over til Impound. Yes. Og så skal jeg lige have mit bil ud, og så kan du køre den her, og så kører jeg den anden. Ja. Blot kør, Teddy. Med bil. Nu skal jeg spise. Ej, hvor er der nederen, mand. Altså, ved du hvad? Kan man ikke købe bagdøren her? Teddy, ved du hvad? Jeg tror, jeg installerer hacks, og så skyder der med en RPG. Lige før. Men jeg elsker også dig. Ej, Steffen, hvad gjorde jeg? Steffen, kan du lige forklare mig, hvad jeg gjorde? Det ved jeg ikke. Der var ikke rødt, fordi jeg drejede til højre. Bare dårligt til at køre. Det er ligesom Steffen. Goddag, ja. Goddag, du. Ved du hurtigt, man må køre herinde i byen? 87, mand. Ja, hvorfor kører du så 57? Ja, det kan jeg sgu ikke lige svare dig på. Kan lige komme ud, så jeg kan se kørekort? Nå, men jeg tror ikke, du får noget klip i kørekortet eller et eller andet. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Jeg er ikke betjent. 123 til Dispatch, skal vi få en status på en Kasper Nielsen. Ja, Kasper. Modtager en bøde på 5.000, og det er dit kørekort tilbage. En GG. Nu må du få sig en god dag, ikke? Du skal køre ordentligt. Hvis det kun er en 30-zone her, ned til det lyskryds og for det her lyskryds. Det vil jeg godt. Jeg har kørt også kun 30 her. Ja. Det var også kun fordi, jeg havde blink på. Vores vicechef kan ikke køre bil. Vores vicechef kan ikke køre bil. Vores 16, jeg ved det, vores chef kan ikke køre bil. Oi. Kan du køre den her? Vores chef kan ikke køre bil. Shake that booty. Hvordan tænker I, den skal se ud, dreng? Bilen? Den er Volvo her. Ja, jeg har tænkt på noget. Den skal være tunet. Fuld tunet, og så skal den være mat sort, og så skal den have et eller andet sådan rød-agtigt skær. Orange skær. Orange skær? Ja. Sig det. Hvad med neon? Du skal ikke kalde mig neon. Jeg sagde neon. Ja. Så venter vi bare på dig, Toby. Toby. Du har ikke noget skarpt eller noget, jeg kan stikke mig på? Eller skær? Overhovedet ikke. Nej. Jo, min tissemand. Det her, har du lige med noget måde, jeg kan lige undersøge dig engang? Jeg har fået en melding omkring noget skyderi eller nogle form for slagsmål her. Jamen det er fint. Skal jeg vende mig om eller noget? Ja, du kan bare lige... Ja. Jeg har ingenting på mig. Du kan lige bukse ned på dig. Jeg har noget... Jeg kan se, at du ikke har noget. Det ser fint ud. Kom, jeg skulle ligge her. Jeg ved, om han har noget. Hvor er du? Har du noget måde, jeg lige undersøge dig? Ja, det har jeg. Jeg gider ikke. Okay. Hvordan kan det være? Det gider ikke. Det kunne godt virke lidt mistænkeligt nu, hvor vi har fået en måling eller en melding omkring noget slagsmål eller sådan noget her. Jeg er nødt til at undersøge det, ellers er jeg nødt til at tage dig med på stationen. Slagsmål? Du sagde, der var skud. Slagsmål eller en form for skudepisode. Ja, ved du hvad, hvis det var skud, så ville du kunne... Hvis det var skud, så ville du kunne høre det, gør mig. Altså, jeg kender ham, han er min kollega, ikke? Men han er sådan lidt utilregnelig. Man kan ikke helt regne med ham. Jamen, jeg er nødt til at undersøge. Ellers er jeg nødt til at tage dig med på stationen. Ja, er der mistanke her omkring, at der har været en form for skudepisode eller slagsmål? Hvem er ringen? Ja, som sagt får vi en melding omkring det. Jeg vil gerne have bevis, så det ikke bare rundt. Ja, du kunne da sætte dig ind i min politibil, kom. Jeg har sgu ikke ringet. Kan du vise mig det på computeren der, eller hvad? Du kan se på en blå skærm lige der. Du kan se vores seneste, jeg tror det er 5 eller 6 opkald. Du kan se, der er 2003 opkald nummer 59. Der står skudepisode, eller skud. Okay, men har du sådan noget, må jeg lige undersøge dig, fordi to andre har ikke noget på sig. Nej, jeg har kun juice, tror jeg.
Altså, kan det passe, nogle af dine kollegaer sagde, at du måske har en kniv på dig? Det er et kniv. Ja. Det har jeg og også sådan, du hørt ikke har lyst sagt. Til at blive undersøgt. Fordi hvis jeg du ikke har har lyst til at blive undersøgt self-defense. Her, så er jeg nødt til at tage dig med ned i cellen og undersøge det der. Jeg har en til self-defense. Det ligger ja. Også i en knivholder. Hvis du, den kan jeg så ikke også undersøge dig? Ligger en med pil, ligger ikke hans skummer lige nu. En knivholder hedder jeg det, er det ikke... undersøge dig. Er det ikke det, der hedder en skid? Selvom jeg finder en kniv derinde, så er jeg også nødt til at undersøge dig. Jeg tror, den ligger ellers ligger den i min lomme her. Den ligger... Ja. Men har du noget med at lige undersøge dig, så? Du kan undersøge den der lille lomme der. Den der lomme der. Ellers ikke andet. Jeg har noget grape juice liggende i bilen, hvis det er. Har du noget med at undersøge dig? Min det kommer til at ske lige meget hvad, så om det så er her eller på stationen, det bestemmer du egentlig selv. Min ene lomme der. Det der, den ligger, hvis der skulle ligge noget sted. Ja, okay. Den ligger i en lille holder, som du kan se. Den er beskyttet, men der skal sådan en klik. Jamen, der er jo heller ikke noget galt med at have en lommekniv. Jamen, jeg gider bare ikke kan du måske lige prøve at tage den frem? Ja, så kniven ikke. Jeg ved ikke, hvad I ellers laver at tage frem for hinanden. Men kan jeg få lov til at se din kniv her? Hvorfor? Det er bare mere i forhold til, at den skal ikke være over 13 mm. 13 mm? Hvad mener du med det? Eller undskyld. 13 cm. 13 cm? I forhold til 13... bladet. Vi snakker stadig om kniven, gør vi ikke? Eller jo, I jeg gør? Håber, at din er lidt længere end 30 cm nu, hvor du har den hudfarve, du har. Jamen altså, den ser overhovedet ikke for langt ud eller noget. Det er fint. Og vi snakker stadig om kniven. Så der er ingen problemer. Jeg ved ikke, om der er andre betjente, der giver dig for noget. Jeg jamen, gør ikke noget fordi, ved det at, der. Men jeg ved ikke, jeg gider bare ikke. Jeg synes ikke, der er noget galt med at bære sådan en lommekniv. Du kan jo trods alt være gammel spider eller et eller andet. Ja, så det kan jo fint, det kan godt være, at det ja, men sådan en lille en, så tror jeg. Så det tror jeg, spider, det kan være det eneste. Sådan en lille en, som I alle sammen har der, med lidt mørkere i huden. Altså det går, at det lyder lidt mistænksomt, når jeg siger, at det er blevet undersøgt, men altså det gider jeg ikke rigtig. Altså, når vi gerne vil undersøge folk, så kommer det til at ske lige meget hvad. Om det så kommer til at ske her eller i en celle, det styrer folk tingene egentlig selv. Men hvis de benægter det hele, så får vi bare en dommer eller en advokat til at godkende det. Så der er ikke så meget modbevis for jer, når vi har fået en melding omkring noget slagsmål eller skyderi. Du vores patruljebil der, min civilvogn. Har du, det bruger vi ligesom på beviset. Ved du hvilket telefonnummer eller hvem det var, der skrev det opkald der? Fordi der altså, vi har ikke hørt noget eller noget som helst heroppe. Nej, men det kan godt være folk, der er blevet lidt skræmt måske. Det er muligt, jeg kan få et billede af dig, som står ved siden af din bil. Et billede af mig? Ja. Hvorfor det? Hvor står lige der? Jeg tror, han skal bruge det til Instagram. At han bliver stoppet af politiet, eller hvad? Ja, for at blære sig. Ja, nå. For at virke hardcore. Jeg havde ikke gjort noget. Jeg er klar. Jeg skal bare stå der, lige der. Det er godt. Jeg vil gerne spørge, hvad skal du bruge billedet til? Det er til Instagram og Snapchat. Ja, men... Men det var det så ikke bedre, at jeg tager en selfie? Klar. 3, 2, 1. Smil! Fedt, mand. Tak. Du må jo fortsætte en god dag, ikke? Ja, må jeg se det, Teddy? Må se? Nej. Nå, men så fik politimanden lige konstateret, at du havde en lille en, hva'? Ja, lige præcis. Den er jo ikke særlig stor. Prøv at se, den er ikke særlig stor. Nej, det er ikke en så stor en, du har der. Nej. Den er ganske lille. Det er ikke en så stor en, jeg ikke. Ja, lige præcis. Lige præcis, en lille en. Jeg fucking troede lige. Jeg troede lige, at jeg ville sætte fængsel. Nå, det der, det er en udstødning. Nå, det er sgu da en bong. Vi er inde i... Prøv lige at se den her bong, mand. Prøv lige at se... shit. Hvad fanden laver de herinde? Jeg tror altså ikke, det er en bong, det der. Jo, det ligner det bestemt. Det er en bong. Jamen, det er da sådan en bong, den ser ud. Du har også selv været barn før. Du kan godt være nogen kontakt. Jeg har ikke drukket noget som helst. Men jeg tror også, det er en bong, fordi... Eller så er det bare en vandpip. Ja, det kan godt være, det er det.